Ved et rent tilfælde, der fandt jeg i 95 ærtebølle, og jeg skulle finde et nyt sted at bo, og jeg forelskede mig i stedet her, og her har jeg boet lige siden. Og det har jeg ikke fortrudt, fordi ærtebølle er et fantastisk sted. Der er et dejligt socialt liv herude. Vi har en lille borgerforening, hvor de mennesker, der bor fast herude, de har en del med hinanden at gøre. Og så er der naturen, som er helt fantastisk, med fjord og lys og ærtebøllebjerget og stranden. Og så er der et rigtig dyreliv herude, hvor du kan se odder og rådyr og harer og fugle, som du kan nyde dagen lang. Derudover er der alle årstiderne. Om sommeren der er meget liv herude, fordi der er mange sommerhusgæster og turister. Om vinteren der er der mange, der siger, kan du klare at bo herude om vinteren? Ja, det kan jeg godt. Jeg holder meget af vinterhalvåret, fordi der er der fred og ro herude. Og netop fred og ro, det er noget, vi mennesker har brug for i en stresset tid. Og herude, der er der mulighed for at få ro i sjælen. Du kan sætte dig ned heroppe på bjerget og bare kigge ud over vandet og mærke livet. Og fornemme, at man er til. Og det er en meget væsentlig del her i livet.